2008 blev jeg introduceret til Zhang Yudai, som er en kinesisk radiovært bosiddende i Beijing. Han var blevet inviteret af Copenhagen Jazz Festival, eller Jazz Danmark, til København under Copenhagen Jazz Festival. Og jeg mødte ham på Kong Arthur sådan en varm sommerdag, hvor han lavede et interview med mig, som han senere ville broadcaste i Beijing. Og der snakkede vi lidt om at lave et projekt sammen. Og han var meget optaget af at få mig til at arrangere noget kinesisk musik, så den her kinesiske musik skulle altså transformeres om til til noget som fik et skandinavisk udtryk. Det var kommet først, det var kommet direkte i anden holde, ikke? Ja, der var kun et vers, ikke? Jo, det.